En af de største udfordringer ved bundtrawlsfiskeri i dag er, at det kræver bundkontakt. Man kan komme til at ødelægge nogle visse områder, altså habitater, hvor fisken gyder eller bor faktisk. Og mange af de områder, de bliver ramt af forbud. I Sunds Fisk ønsker vi ikke at lægge yderligere pres på fiskeriet. Vi ønsker at give fiskeriet nye muligheder for at fiske i områder, hvor de ellers ikke kan fiske. Det unikke og innovative ved Sunds Fisk løsning er, at vi med lavfrekvent lyd kan få fisken op fra havbunden, således vi ikke skal have de bundslæbende redskaber på havbunden. Sunds Fisk system fungerer på den måde, at vi placerer nogle transducer på undersiden af trawlen. De her transducer sender lavfrekvent lyd ned mod havbunden, og de her lavfrekvente lydbølger, de styrer fisken opad fra havbunden, således det kan komme i trawlets åbning. Ved konventionel bundtrawlsfiskeri, der slæber du hen ad havbunden, hvilket skaber en meget stor friktion, og hvilket også er meget dyrt, hvad angår brændstof. Men i det øjeblik, du løfter det hele op fra bunden, så slipper du for den friktion, og den mindre modstand vil gøre det, at skibet ikke skal bruge lige så meget brændstof. En af de andre fordele er, at vi vil kunne justere på vores frekvenser i forhold til, hvad fiskeart vi ønsker at fiske, og dermed vil vi også kunne reducere bifangsten eventuelt. Vi har valgt at patentere vores innovation, fordi det er en ny måde at tænke at fiske på. Det er en ny fangstmetode. Jeg tror ikke, vi var kommet i mål med vores løsning, hvis ikke vi havde patenteret, fordi det er meget væsentligt for vores finansiering og vores udvikling, at der ligger et patent bag. Det kommer til at spille en meget stor rolle i forhold til vores kommercialisering, samarbejde og penetrering i diverse markeder, hvor vi kan få agenter og andet. Der er det vigtigt, at det er dækket af et patent, fordi ellers kan det få vanskeligt ved for folk til at arbejde sammen med dig, hvis de risikerer andre gode at kopiere i det land.